Hej, veteranbilmadammerne her. I den her udsendelse er vi taget til Silkeborg for at besøge Henrik. Han har nemlig åbnet noget, der hedder Veterangaragen. Og det er faktisk et sted, hvor at man kan købe det, man ser. Alt, hvad man ser, kan man købe. Ja. Og vi glæder os til at se, hvad han har. Så velkommen til. Henrik Munthe åbnede Veterangaragen i Silkeborg officielt i oktober 2024. Og det er hans egen samling af veteranbiler og modelbiler, som han nu har sat til salg. Men han køber også hjem til forretningen. Heroppe bagved har vi en VVT1 pickup fra 1960 på papegøjeplader. Og den blev udleveret til en murermester nede i Varde og fra Folkevogn i Varde. Og da han ikke skulle være murermester mere, og bilen fortsat blev i familien, var det hans datter, der overtog den. Og derefter kom den til at hedde Ingrid Angiver-bilen. Og det gjorde den, fordi at Ingrid var ikke så god til at køre bil, så hun kom aldrig ud over anden gear. Så nede i Nymindegab og området dernede, der trak hun de længste køer på vejene. Så lidt en historie, der følger med den bil der. Og den er også afbildet i Folkevognsbogen? Ja, fra Jørgen af. Der er den en del, der kan man læse hele historien i den bog. Ja. Men meget fint eksemplar. Du har sat den lidt i højde, så den kommer op og præsenterer sig. Ja, altså fint eksemplar. Når den har haft en skade, så har den fået en pensel. Den har aldrig været adskilt og renoveret, så den har virkelig det, man kalder patina og brugsridser. Og det kan vi jo godt lide i dag. Ja, det er derfor, jeg siger fint eksemplar. Vi må ikke røre den, nej. Men hvor tæt er den på, at den kan gå igennem syn? Jamen det jeg kunne køre den til synen nu her, som den er. Det er der ingen problemer i. Den mekanisk, der er den velfungerende også, rent karrosserimæssigt. Den har fået rigtig mange lag undervognsbehandling til lige med. Så man har jo egentlig passet på den på sin vis. Bredden i din bil, den er jo ret stor. Det er den. Jeg har ikke nogen foretrukne mærker. Jeg kigger egentlig på eksemplarer, blandt andet med en god historie, som vi lige har haft, men også hvis de har en fornuftig stand selvfølgelig. Men ikke nødvendigvis konkur, men fornuftige biler med lidt sjov baggrund. Og det er jo fra de lave engelske, vi lige står ved nu, og over til en amerikanerbil. Ja, det er det. Jeg kan godt lide engelske sportsvogne. Jeg synes, de har en klasse for sig, og der er mange modelvarianter, som er rigtig spændende at beskæftige sig med. Og man kan sige, at en stor del af dem kan være hvermandseje. Det er ikke nødvendigvis i de dyreste biler, så alle har en chance for at deltage, hvis man kigger i de engelske sportsvogne. Og du har ikke priser på dine biler? Nej, det har jeg ikke. Fordi det har du herovre på skiltet? Det har jeg på skiltet her, fordi jeg tænker egentlig, at folk skal gå rundt og kigge og lade sig forføre af bilerne, og så kan man sige, så kan man gå over og se om man har råd til at lade sig forføre. så det er egentlig sådan, jeg har tænkt det. Så det er mere vigtigt at kigge bilerne, end at kigge priserne. Ja, for man skal jo gøre det her med hjertet. Ja, og det er også sådan, at folk de kommer her. Det er glade mennesker, der kommer for at få en god oplevelse, både når de prøvekører, men også når vi skal tale om bilen. Så jeg har det egentlig sådan, at jeg ser helst folk, de kommer og, eller rettere sagt, sender en mail og en forespørgsel, fordi jeg har ikke åbningstider på her. Og det har jeg valgt ikke at have, fordi jeg vil gerne give mig god tid til de folk, der kommer, og plus jeg vil ikke være låst til butikken sådan 10 timer om dagen. Så det er egentlig sådan, det hænger sammen. Og det kan folk godt forstå og er gode til at booke sig ind, og derfor så får vi altid en god snak og en kop kaffe, om ikke andet. Ja, og hygge om det. Ja. Vi kom lidt fra amerikanerbilen derovre. Ja. Den synes jeg jo er lidt sjov. Ja. En ordentlig lang slæde. Det er det kan ikke blive mere amerikansk end den, nej. En F250 og med benzinmotor. Og der kan man jo selv regne ud, hvor langt man kommer på literen her. Ja. Og den er med manuel gear, så lidt ben- og armkræfter skal der også til for at betjene den. Men jo et super flot stykke amerikansk kunst, hvis man kan sige det sådan. Har du fået en hjem fra USA? Nej, det har jeg ikke. Den er kommet fra en privatmand i sin tid. Og hvor finder du egentlig dine biler? Altså det kan jo være private mennesker, som henvender sig. Det kan også være, at jeg tager kontakt til folk på deres private annoncer. Jeg har været i Norge og hentet biler.
skal have en hjem fra Færøerne nu her. Der er egentlig ikke sådan nogen snor i, hvordan det kan være, og det kan også være, at jeg har byttet mig med en kollega. Så det er sådan lidt forskelligt, hvordan vi lige får fundet bilerne. Og også derfor det brede spekter. Ja, men det er noget, jeg lægger meget vægt på, fordi jeg synes, at der skal være noget til enhver smag her. Du har også en lille svaghed for tohjulede. Ja, jeg har knallerter. Ældre knallerter fra BFC, som er dansk produceret knallert. Og her har vi blandt andet Carl Kochs røvskubber, som vi kalder den. Den er lidt flad lige nu her, men den kan hurtigt vækkes til live, hvis der skulle være interesse for den. Og Carl Koch, hvor er vi henne? Ja, men jeg tror, det er noget, man måske har fundet lidt på, fordi man synes, det er sjovt, ikke også? Og så kan man se, der er jo en kok på. Ja, hane på, ja. Men en sjov lille gimmick. Den kunne blive til glæde mange steder. Ja, det kan den. Og den tager jo fra, når først den kommer i gang? Den kører en 60-70 stykker, sådan en her på toppen her. Og den kan hverken bremse eller styre, så god fornøjelse, ja. Det bliver spændende. Ja, det kan det blive. Men vi kan jo rykke frem i din butik her. Ja. Igen lidt fine engelske. Ja. Og over bagved har vi lidt italiensk. Ja. Alfa GTV, Alfetta 2.0. Og så har vi en Audi R8 V10. Det er jo nok den nyeste bil, jeg har stående her. Men også noget, der bliver en klassiker på et tidspunkt, tror jeg. Roligt, man kan sige. En køremaskine. Og så har vi jo Fiat 500, som jeg dem er jeg rigtig glad for. Jeg har solgt rigtig mange af dem. Og folk bliver glade, og man bliver glad i låget af at køre i dem. Altså, det er bare en lille charme. Der er bare ingen misundelse over sådan en. Nej, selv den er jo egentlig ved at være lidt dyr i prisen, men den giver bare det der gode noget indeni. Ja, det gør den. Det er sommes op med det samme på tankstationer, eller hvor man nu end måtte komme hen med den. Og alle kan jo se Dirch Passer ovenud fra filmen, ikke? Jo, jamen, så mange gode historier med sådan en der. Og du har den også i flere varianter. Du har også en lille... Jeg har den også i en fin mintgrøn der. Ja. Ja. Og bagved kan vi jo sige, at der er en lidt større familiebil. Ja. I folkevognen. I folkevognen, og der har vi med en oval fra 1954 at gøre. I en ret pæn original stand. Og bagved 1954'eren der har vi jo også fra folkevognsfamilien, selvom det kan være svært at se, men der har vi en VW Safari, og det er en, som blev produceret på Langeland på en VW 113-bund, og så var der en derovre, der mente, han skulle lave sådan nogle smarte Safari-biler der, lidt Land Rover-agtige. Uden at den er specielt terrængående, så skulle det se sådan ud i hvert fald. Men en sjov bil, men produktionen var kort, og ikke ret mange år heller. Så det lukkede igen efter relativt kort tid. Men der er få eksemplarer tilbage af dem. For man kan sige, vi er jo i Silkeborg nu. Silkeborg er jo også lidt kendt for Beachboogien. Ja, det er den. De blev lavet her. Ja, Peter Lindner, ja. Så det var lidt mere succes i det. Ja, det må man sige. En meget større succes end Safari'en den var. Og du har også en anden rigtig spændende folkevogn, jeg synes, vi skal over og kigge herovre. Ja, lad os gøre det. Og her har vi så en Type 3 1600 variant, men det særlige ved den er, punkt 1, så er den super velholdt. Men en anden sjov detalje er, at det er en varebil og produceret som varebil fra ny af, så derfor ingen ruder i bag på den der. Og er faktisk kun produceret som varebil til det norske og til det danske marked. Ja. Kunne man, har man nogen, der har sat ruder i? Ja, det har man. Den findes herhjemme på det danske marked, og det tyske, der er de lavet som stationcars. Og også lidt gejlet med de her... Ja, den har lige fået en lille sænkning og lidt fugsfælge, ja. Det kan man godt lide. Eller det kan mange godt lide. Ja. Men altså, det er jo ikke lavet mere om, end man kan lave det tilbage igen, hvis man ønsker den helt original. Du siger, du godt kan lide alle typer bil, men den her, den er jo lidt over i hot rod-stilen, og dit visitkort er jo også på den, så det er sådan lidt et hjertebarn. Det er det. Den er selvfølgelig til salg, og så alligevel ikke. Men fordi jeg bruger den meget, jeg har aldrig vasket den, for det giver ikke rigtig mening at vaske den. Man kan ikke se, hvor man er nået til, eller noget som helst.
Så den bliver brugt hjemme, den bliver brugt til haveaffald og til alt, hvad der skal på lossepladsen. Og den giver gode smil og god plads på genbrugsstationen også. Ja, flygter de simpelthen? Nej, men der er sommes op, og så bliver det ligesom lige gjort rum til, for de er jo bange for, at jeg hverken kan bremse eller styre i den. Den er jo trods alt fra 1947. Ja. Så det er jo en ældre herre, dame, hvis man skal sige sådan. Og er i bedste hillbilly-stil, både lakmæssigt, men indeni der er det jo med skind, og det er jo, nu skal man passe på med dyreelskere, men der er altså lidt hest på den her indvendigt, både på loftbeklædning, på bundmåtter og det slige. Det er da lige før den... Og så er sædebetrækket jo også ganske nydeligt i en lidt speciel farve. Ja, det vil sige, jeg ved ikke lige helt, jeg har ikke ord lige nu. Nej, det behøver man heller ikke altid at have. Det er jo derfor, vi er så altid med de biler, vi har her, fordi at, det er jo smag og behag. Jeg er nødt til at spørge, har du valgt det lille betrækning? Nej, det var der. Ja. Jamen, det er så undskyldning for dig, ikke også? Jo. Ja. Men altså, jeg er jo glad ved det. Ja. Ikke også? Så jeg kan godt lide lilla. Det er lidt mormor sofa og rør ved, ikke også? Ja, dejligt. Ja, det er det. Mange lige et par puder med lidt kvaster. Jamen, det kan vi ordne. Ja. Det kan vi levere. Men dejligt, at du hygger dig med den også. Ja, jamen, det er jo fordi, at indenunder, der ligger faktisk en 5,7 liter V8 med automatgear og servostyring og powerbrakes og det hele. Så den kører sådan meget tæt på, ligesom en hverdagsbil. Så det gør den også lidt sjov at køre. Men lidt dyr også? Ja, lidt dyr også. I drift? Og i drift, ja. Det er 3 på literen, hvis vi er heldige. Jamen, det er dejligt. Men derfor kører man tit på losseplads, for det er hyggeligt. Det er hyggeligt. Og vi smækker. Ja, vi smækker. For ellers så lukker det ikke. Nej. Skal vi lige kigge i motoren? Ja, vi kan da godt lige prøve at se, om der er noget dernede. Det er... Ja, og nu skal jeg lige se, om jeg kan finde håndtag. Altså i disse elbiltider, så... Ja. Og el er der ikke for mig i dag i den. Nej. Og bemærk, det er jo ikke en er det et selvportræt? Nej, jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes stadigvæk, at jeg ser lidt bedre ud end den der. Okay. Anna. Hernede har vi så en fin motor, og så har den altså også et fantastisk tudehorn, som I kan fornemme. Det har en anselig størrelse, der kan vække de fleste på vejen. Ja, og give på god plads. Ja. Fantastisk køretøj. Ja, det er det faktisk. Men den er svær at komme i nærheden af. Ja, det er den lidt. Du er glad for den? Jeg er glad for den. Så måske har jeg sat prisen lidt efter, at den ikke lige bliver solgt. Men det kan man jo altid undersøge, hvis man skulle være interesseret i den. Ja, det kan jo være, du kan lukkes. Ja, vi lukker igen for herlighederne. Ja. Sådan. Vi kan jo gå ned, så kommer vi jo til noget helt andet. Ja, det gør vi. Vi har jo en 356 replika, en Alfa GT 3,2. Så har vi også en ganske sjælden bil, en Renault Alpine 310, 2,7 liters, og bygget på en glasfiberkarosse. Og med hækmotor. Meget specielt. Ja, meget speciel bil, men faktisk ret velkørende. Og så efterfølgende her har vi så en Ford Capri Turbo, som der er bygget under 200 af fra fabrikken. Og den her har kun gået 39.000 km med dokumenteret service på. Og i originallag det hele. Så et rigtig fint eksemplar. Meget. Man bliver næsten mundlam, at det kan findes. Ja, det er lidt en sjældenhed. Ja. Meget fin stue også. Ja. Sådan ret urørt og på alle måder original bil. Har den kørt i... Den er fra Schweiz. Ja. Den er fra Schweiz. Ja. Det er fra også den fine stand på den her. Og så kom vi til den lille omtalte Fiat. Ja, endnu en. Ja, en lille grøn, jo. Den lille grønne. Ja. Mint. Som jeg synes er helt fantastisk i den farve der, og sjælden i den farve. Og på tidstypiske nummerplader. Det har jeg en del af, og forsøger selvfølgelig at bibeholde de sorte plader på dem, når de har det. Ja. Og hvor det ellers er muligt, så kan jeg jo så også arrangere, at man får tidstypiske plader på de biler, der er inden for den overgang, der nu skal passe der. Det gør så meget. Ja, det gør det. Det må helt man fantastisk. Sige. Ja, helt bestemt. Men hvis Henriette kan vende sig om, så står der jo også lidt her. Ja.
Det er en 3 liters Capri fra 76 Mark II-serien og en jubilæumsmodel. En lidt sjælden variant også, både på farvekombinationer, og hvis man lige kaster blik på indtrækket i den, så kan man sige, det er også, når vi nu snakkede indtræksfarver, så er det jo også en smagssag. Ja, men, meget specielt. Ja, meget specielt. Men det var til tiden dengang. Ja. Og så en lidt nyere cabriolet, lidt nemmere kør. En SLK 350 fra 2010 og kun kørt 100.000 kilometer. Den kunne man også meget nemt forelske sig i. Ja, det kan man. Den er både smart og nemt kørt og med et fast kalegetag, kan man sige. Så den er jo anvendelig året rundt, hvis man endelig ønsker det. Ja, og kunne ende det. Ja, kunne ende det, vel at mærke. Ja. Men der er jo mange, når man bliver lidt træt af det helt gamle, så er det jo det her, der kommer på tale. Ja, det er jo den vej, det kan gå. Har du kunder, der kommer og har en drøm, og så ender i noget modsat? Ja, det har jeg faktisk. Jeg havde for ikke ret lang tid siden, en Chris-Craft amerikansk træbåd fra 1961, totalrestaureret, som er ret sjælden. Og manden, han kom faktisk for at kigge på en bil og endte med at købe den båd af mig i stedet. Og den var ikke billig båden, så det var noget af et skift, han fik foretaget sig der. Ja. Men og det var sjovt. Så den var jeg ude at levere til ham der, og med stor glæde. Ja. Så ja. Så det er jo sjovt, det der, man kan blive forelsket og vinde helt. Det er det. Og der er flere tohjulede herovre her også, og også fra BFC, ligesom røvskubberen nu var, de danskproducerede knallerter her. Ja. Det er jo det store hit, det må vi jo sige. Ja, men og så alligevel, de knallerter her er jo måske ved at være så gamle, at de folk, som kørte dem, de er her ikke mere. Ja, det har du ret i. Det kan godt være lidt en problemstilling, men altså, de er så til at købe for penge, og er jo egentlig ganske sjov og jo ret flotte. Så man smiler også på en køretur. Nogle linjer, ja, det har de altså, og nogle farvekombinationer, som vi jo ikke ser ellers. Og nu hvor Yamaha'en og Suzuki'en er blevet så dyre, så kan det godt være, at folk begynder at kigge den her vej. Vi er jo et helt andet sted der, ikke også? Du kan jo få 4 af dem der fra en Yamaha. Ja, det er jo helt vildt. så det er helt vildt, ja. Så derfor tror jeg også, at det bliver ved med at have sin interesse. Ja, på et eller andet plan, det så gør det. Også dejligt, at dem, der ikke lige har et kørekort, bilkørekort, kan komme med. Ja, lige nok. Og det sker jo også, at der er en knaller, der rører med i en bilhandel. Altså, det er jo en del af det. Igen, det der. Hjælpemotor. Ja, men altså, det er jo igen det der med at pludselig blive forelsket i sin barndom. Og det er jo nok lidt af det, jeg egentlig går med her. Det er jo, altså, jeg har jo selv betalt af de ting, jeg har, fordi det er noget, jeg har oplevet gennem min tid. De få år, jeg har levet. Så derfor så kommer folk også og bliver meget glade for at se tingene her, og røre ved dem, og køber derfor også noget af det. Og det er også derfor, jeg blandt andet har mit legetøj, ret stort udvalg af legetøj. Det kan folk også godt lide at købe fra til deres barndom. Ja, alderdom. Jamen, her er vi så nået til en Ford Escort, som er godkendt til løbsbil, med en vognbog på, der går frem til 2030, er den godkendt som til Classic Race og Hill Climb og hvad man ellers skulle have lyst til at bruge den til. Den er lidt speciel, fordi at den er med en Lotus-motor i den her, hvor mange af de andre er jo Pinto-motorer eller en 2 liters OHC-motor, man har puttet i, men det her det er så med en Lotus og yder lige omkring 180 heste. Har jo kørt en del løb i Danmark, blandt andet med Jan Magnussen som chauffør, hvor han har kørt Copenhagen Classic 3 gange i den. Så lidt god historie er der også på den. Vi kunne jo håbe, den kom til Viborg og køre. Ja, det kunne meget vel hænde sig. Jeg har en kunde, som er meget interesseret i den nu her, netop med henblik på egentlig at kunne komme ud og køre et Classic Race i Viborg, som jo bliver spændende at se her første gang. Ja, det glæder vi os til. Ja,
få lidt jysk ræs igen. Ja, lige nøjagtigt. Og her er vi så nået til, man kan godt kalde det skammekrogen. Og det er lidt, det er en Fiat Croma 2.0, som kun har kørt 80.000 km og fremstår som en ny bil. Men der har ikke været den store interesse omkring den, men det er rigtig meget bil til små penge. Der vil jeg sige, at hvis man skulle være lun på den, så kom og give et godt bud, så er jeg garanteret til at handle med. Bilen fejler absolut intet, men er lidt i den tunge ende at komme af med. Og overgangen på den? 1988. Ja. Og kører 80.000 km. Ja. Og har levet mest af sit liv i Italien, så derfor også så rustfri, og som den er. Og bare så flot indeni. Ja, og den er jo modellen, som er udarbejdet sammen med Lancia og Saab. Så det er egentlig, den har egentlig en god aner. Skal vi ikke lige se motoren nu, når du så gerne vil af med den? Ja, jo. Motorrummen er super fin. Her ligger der simpelthen en fin 2 liters 16V motor, og med alle moderne ting, såsom den har fuldautomatisk klima, og den har ABS-bremser, servostyring og ja, på alle måder en updated bil. Så fin bil og små penge for at komme ud og køre lidt klassisk. Ja, det koster et par stykker smørbrød, hvis den ryger. Ja, det skal jeg arrangere. Ja, men, så det håber vi. Vi krydser fingrene. Ja. Det er en Austin, så ikke en Moyes, men en Austin-version med en rigtig god historie, hvor vi har første ejer på slutsedlen og fru Bogholderske, som har købt den ny, og den har sine oprindelige plader og lak. Og det er jo sådan med de små biler her, de er jo altid populære. Alle har plads til dem, kan man sige, også i økonomien. Altså, de holder prisen godt. Sådan en her koster omkring 100.000. Og det er lidt ligesom med Fiat 500'erne, som vi har kigget på tidligere her, den fine mintgrønne her. Jeg havde en familie, der kom til mig her for et halvt år siden for at kigge på en Fiat 500. Og de synes vældig godt om den. De var en sammenbragt familie, så mand og kone, og så havde de 4 børn. Og da de skulle ud og prøvekøre den Fiat der, så kunne de godt se, det går ikke. Nej. Men de var meget optaget af, at de skulle have en Fiat 500. Så opdagede de så, at jeg havde en til stående. Så de endte med at købe 2 Fiat 500, fordi så kunne alle sammen komme afsted. Og det er sødt? Det er sødt, det kan man ikke sige andet. Købmand ude i Herning, og der kører de i dag, og de er rigtig glade for dem. Vi kan gå ind i spillehulen, hvis man kan kalde den det, ikke også, med spilleautomater. Dem har du også en svaghed for? Dem har jeg også en svaghed for, ja, som jo selvfølgelig også er til salg. Alt er til salg, det er lige for at pointere det? Ja, alt man ser her er til salg, ja, der er ikke priser på, men igen, så er det jo et forhandlingsspørgsmål, når man er her, om hvad man kunne være interesseret i. Det er jo eller emaljeskilte, eller det store guldskilt der, som er fra tankstationen her i Sejs, nede i udkanten af Silkeborg, hvor det skilt det har hængt i rigtig mange år på Gulf-tankstationen der. Det er godt, øjen ikke slider. Ja, det må man sige. Ja. Og dine små modelbiler? Ja, pedalbiler. Pedalbiler, ja. Ja, dem har jeg også et kæmpe udvalg af. Jeg tror, jeg har 50 stykker på lager. Står klar til en prøvekørsel, hvis der er nogen, der skulle være interesseret i sådan en. Din baggrund for at lave hele det her sted? Det er, at der ikke var plads nok derhjemme. Man kan sige, at det startede med legetøjet, som vi kommer til også, som jeg havde hjemme, som der blev sat stor pris på, at jeg ikke blev ved med at have det hjemme. Og så havde jeg nogle andre ting også, som vi godt kan fornemme her, som stod rundt omkring. Og det er noget, jeg har samlet igennem mange år. Emaljeskilte, pedalbiler, legetøj, tankstander, ja, you name it. Så derfor så valgte jeg at samle det på et sted nu her, og så prøve at sælge det, selvom det selvfølgelig gør ondt. Men man kan jo ikke få noget med herfra. Så det vil jeg prøve at sælge her hen over de kommende år her. Din uddannelse, det er at være mekaniker, ja, og lidt mere? Ja, jeg er uddannet automekaniker,
og har været lærer, underviser på teknisk skole i 15 år. Og så har jeg været på et Danida-projekt og været nede og bygge, eller ikke bygge skolen, men uddanne lærerne på en teknisk skole i Eritrea, som jeg også har brugt noget tid på. Og så gik jeg i gang som selvstændig bilhandler i 2008, og har kørt med det frem til sidste år, hvor jeg så stoppede med det. Og det her det er så sådan lidt for at give jer ned, og ja, det kan godt se ud som om, at jeg ikke rigtig har givet ned, men det skulle det jo gerne ende med i hvert fald, at det bliver solgt stille og roligt nu her. Det du kan ende af det? Ja, jamen det er det hele, har jeg fået at vide. Okay. Så. Du har ikke lige din mening med i dag, men det har jeg. Jeg har ret frit spil på det her, det skal siges. Det lyder ikke pænt andet. Men nej, hun er glad for, at det er et sted, og det er her. Ja. Så ja. Hvordan synes du, det blev taget imod det her sted? Jamen, jeg har da umiddelbart indtryk af, at det blev taget godt imod. Jeg havde en reception her for ligesom at markere, at jeg havde åbnet stedet her for 1,5 måned siden nu vel. Og der var jeg da besøgt af over 100 mennesker i hvert fald, som syntes, det var interessant, og at jeg havde egentlig ikke markeret det så voldsomt, så det synes jeg egentlig, det var fint. Og efterfølgende har jeg også haft nogle artikler i Motormagasinet og i Midtjyllands Avis, og jeg havde en fremvisning i sidste uge for nogle voksne mænd fra Nordjylland, som kom ned og skulle videre til FTZ-messe, men som også havde læst om mig. Så stille og roligt, så tænker jeg for bredt budskabet om, at der er nogle sjove ting at købe her. Du har en side, hvor du fortrinsvis sætter til salg. Ja, det har jeg. Mine biler kan man se på klassikermarkedet som det primære sted, og jeg har selvfølgelig også en hjemmeside, som er ved at blive opdateret nu her også med legetøj, så man kan gå ind og se, hvad legetøj jeg har, og ret henvendelse igennem hjemmesiden. Der står også e-mail til at kontakte mig. Her er vi så i dit legerum. Ja, det er mit legerum med legetøjsbiler. Og der er legetøjsbiler fra Tekno. Jeg har cirka 500 til salg fra Tekno, og det samme fra Corgi. Jeg har Dinky Toys, så har jeg blikbiler, og rigtig meget fra Schuko i Tyskland, som er et kendt tysk legetøjsmærke. Og Lego har jeg også lidt af. Så egentlig dækket ind for mig, men altså det er primært biler, jeg har, det skal siges. Der er ikke dukker og sådan noget. Nej. Hvis du nu skal vise os det allerbedste, du har, hvad er så det? Jamen, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg synes egentlig, det hele er godt. Vi har jo, på et tidspunkt så har jeg jo købt det, så jeg synes egentlig, det er godt, det hele. Ja. Men altså, jeg er da lidt betaget af det Schuko, de laver sådan nogle samlesæt, som med gamle racerbiler og sådan noget fra tidligere 50'erne og 60'erne. Ja. Og de er bare lækkert legetøj. Men ellers så er der jo Tekno, som jo er et kendt dansk produceret mærke, som alle nok har rørt ved næsten som barn på en eller anden plan. De er jo også fantastiske jo, og jo et kæmpe samleobjekt i dag. Men det er sådan generelt her, det er egentlig, at det er samleobjekter af mit legetøj. Og skal vi så ikke bare slutte af med at høre nogle af Henriks biler, som alligevel skulle køres ud, da vi var der, da han skulle skifte hjul for en ven. Og så sige tak for nu og på gensyn.